problemer, folk de kommer med, det er blandt andet i firmaerne. Det er jo fordi, de sidder så meget ved deres computer. Så det er meget stationært arbejde, så det er meget nakke skulder. Hvis de har dyrket sport, sidder på et kontor hele ugen og går ud og er meget aktiv i weekenden. Så er klart, at muskulaturen den er slet ikke parat til at gå ud og være så aktiv, som de egentlig forventer, den er. Selvom de synes, de egentlig er i rimelig god form, så har de jo siddet en del ned og har siddet meget foroverbøjet. Så de muskler, man strækker med, altså dem, der sidder på bagsiden af kroppen, de bliver automatisk lidt sværere. Og hvor dem, der sidder forrest på kroppen, som er 5 gange stærkere end dem, der sidder bagpå, de trækker sig meget sammen. Så når de går ud og er aktive, så kan de ikke helt lave de ting, de gerne vil, fordi muskulaturen simpelthen er for stram. Altså der kommer massagen ind, sådan, så man går ind og tilfører afspændthed i muskulaturen, så blodet bedre kan komme til. Og når blodet bedre kan komme til, jamen, så kommer ilten jo også bedre til. Og så får man også stofskiftet i musklen, altså den fjerner de affaldsstoffer, man har i sin muskel, og tilfører en ny blod og ilt via den nye forsyning, der kommer. Og det får muskulaturen til at slappe af. Thank you.